Hvad laver du egentlig til daglig? Jeg er medejer af solcenter Sun City. Jeg er bodybuilder på konkurrenceplan. Hvor har du været? Jeg har været i biografen med Lars. Der er jo sådan. Nej, du har ikke. Now say this to you, boy. My beautiful wife. Han er virkelig glad, hva'? Nu må vi se, om det holder, ikke? Jeg har samlet sådan lidt materiale til dig, som du kan låne at kigge på. Utrolig sød befolkning. Jeg overvejede lidt at tage til Tyskland næste uge. Der er en konkurrence dernede, jeg godt kunne tænke mig at stille op i. Is it you, Jim? No. 3 zoner. สวัสดีค่ะ Hello. Dennis, do you know how to drive motorbike? Er der noget, jeg bliver nødt til at tale med dig om? Jeg kan ikke godkende det forhold og insistere på, at du stopper det med det samme.